Det er fedt, det her. Har du været her før? Ja, Nå, men, det er mange gange, så er det 4. jamen, det er fint. Så, Og det er over en periode af 10 år. ja, men så kender du den jo. Hvad så? Prøv at høre her. Det er meget professionelt. Det er ligesom Roldskov. Og de gør meget ud af det hele års og Farsø og Ålstrup. Alle, der går op i Vesthimmerland i mountainbike, det er herude. Det er forskellen på at have en tvivl. Det går min hjem, og det er 60 km i timen. Ja. Ja da. Og jeg har 500 kroner for skyld for at skyde. Det var det der. Skyde mig. Det er så Tittebøge. Tittebøge. Og først på et chok. Hvad er der derinde? Ah! Kuk. Ej, den fik jeg ikke. Der hang du lige. Cool. Ja. Hvor er det fedt, ikke? Det er jo fedt nok, at man kan tage banen først, hvor man tager blå. Ja, det er helt nyt. Og alle de røde, ikke? Ja, det er helt nyt spor. Ja. Men det bare bliver tung om. Ja, det ender altså galt, ikke? Det er næste i bakken. Prøv at se her. Den tager vi ikke. Vent lige lidt. Jeg synes også, den prøv at se opad. Det er ikke til at køre i. Follow me. Det tog egentlig ikke lang tid, hva'? Fedt. Ja, det tror jeg. Åh,